Jeg har jo åbnet i dag, og det har været længe ventet. Vi går i Netto, Netto, en tur i Netto, hele dagen lang. Vi går i Netto, Netto, en tur i Netto, gør det gang på gang. For her er varer, og du kan spare nok en krone. En tur i Netto, der er varen god. Vi har været godt i gang i sidste 3 ugers tid, altså hvor mine folk har været inde. Før det har der jo selvfølgelig været en masse håndværkere, der har rendt rundt. Men jeg rykkede ind for 2 uger siden, og siden da har det bare været fuld knald på, så vi kunne stå her i dag og åbne. Det har været lidt noget andet, end hvad man er vant til. Normalvis så driver man butik, men her der skal man have gang i håndværkerne, og man skal have gang i sine egne folk, og det er nogle andre opgaver, end hvad man lige er vant til, så det er jo en helt anden hverdag, end hvad man har været vant til i hvert fald. Tak for det. Mange tak, og godmorgen og velkommen. Der er nogle ting, som har skulle rykkes på, men altså, vi er kommet i mål, og vi kan stå her, og vi kan åbne i dag. Jamen, jeg kan åbne for en stor, lækker, helt ny butik, som er smækfyldt med friske varer og et stort bredt sortiment med masser af convenience. Lige når man træder ind, så bliver man mødt af et stort ferskvareområde, så man får frugt og grønt, kød og specialiteter i samme område. Så du kan faktisk handle til hele aftensmaden i et område, og så kan du bare hygge dig resten af indkøbsturen. Så har vi vores Scan & Go, så kunderne kan gå rundt med deres telefon og handle ind og gå helt ud af butikken, helt upåvirket. Men man kan også gå op og vælge vores scan-selv-kasser, så man selv kan scanne varerne. Og vi skal selvfølgelig nok stå med en hjælpende hånd, hvis der er nogle problemer. Men hvis man foretrækker en betjening ved en medarbejder, der står der også en flink medarbejder og er klar til at tage imod dig oppe i kassen. Det føles også som om, at det er en stor, rummelig butik, og der er plads til alle, og man skal ikke møve sig forbi, når man kommer 2 kundevogne forbi hinanden. Og det er jo bare lækkert, altså der er plads til alle her. Vi går i Netto, Netto, en tur i Netto, hele dagen lang. At vi endelig kan stå her og åbne, det er bare herligt. Altså, det er jo det her, vi har gået og ventet på rigtig længe. Altså, jeg har ventet på det længere tid end nogen andre, tror jeg, fordi at jeg har haft det i kort lidt længe. Så bare det, at vi kan stå her og åbne, og det vrimlende med kunder, det er bare herligt at se, at der allerede er fyldt p-plads. Det er bare dejligt.